Min PhD-afhandling gik ud på at udvikle nye regnemetoder til at beskrive molekylers kvantemekaniske egenskaber. Specifikt, hvordan atomkernerne i molekyler bevæger sig, og hvordan de vibrerer, og hvordan de bevæger sig for eksempel under kemiske reaktioner, når molekyler falder fra hinanden eller samler sig. Forskningsfeltet er vigtigt, både som akademisk felt, det er vigtig grundforskning, men også fordi det at forstå molekylers egenskaber er vigtigt for teknologisk udvikling i bred forstand. Hvis vi skal udvikle nogle løsninger, for eksempel til fremtidens energiforsyning eller til medicin, så er vi nødt til at forstå, hvordan molekyler opfører sig, hvordan de ser ud og hvordan de vekselvirker. Og det skal grundlæggende beskrives ved hjælp af kvantefysikken. Det her er at udvikle nogle nye metoder, som man kan bruge til at gøre med. Det, der motiverer mig, det er virkelig forventningen om, at det lykkes, at man bliver klogere, og at man når til ny erkendelse. Når man har brugt lang tid på at tvære ligninger på en tavle i uger, måske måneder, så en dag så står man der, og der kommer tal ud, som passer med virkeligheden. Det synes jeg er smukt. Det er, når der kommer de rigtige tal ud, helt på baggrund af grundlæggende fysik og matematik. Min forhåbning for fremtiden er, at min forskning har været med til at åbne en dør inden for molekylers kvantedynamik, som jeg har forsket i, hvor forskere måske begynder at tænke lidt mere over at lave metoder, som kan anvendes på større og mere relevante kemiske problemstillinger. Jeg synes, det er vigtigt at lave nogle metoder, noget software, som kan bruges på de problemer, som man står over for ude i industrien for eksempel, som kan gå ud og gøre en forskel og ikke bare være akademisk legetøj. Jeg blev meget overrasket, da jeg fandt ud af, at jeg havde fået PhD-prisen. Jeg læste mailen sådan en tidlig morgen. Der skulle jeg lige op og lige få min kone til at læse den også, for lige at få en second opinion på, om det nu kunne være rigtigt. Jeg skulle lige forstå det. Jeg havde slet ikke forestillet mig, at den ville blive givet til mig. Så det blev jeg virkelig overrasket og meget, meget glad over, det må jeg sige.